Vi skal vinde en titel med Viking. Det er mange år siden. Jeg er hurtig, god til at læse spillet, god til at sætte mine medspillere op i gode positioner. Det er højre bæk, som jeg liker at spille bedst, og det er, som jeg bidrager mest til holdet. Jeg kom til Viking før 2016-sæsonen og følte mig velkommen fra dag 1. Jeg synes, det er morsomt at komme på træning, og der er masser af andre, som du træner med, som også gør, at du bliver bedre. Det er den følelse at også gøre andre bedre og ligesom få et sammenhold med en gruppe spillere. Du mærker det jo på træning hver dag, at folk er her for at træne hardt og for at blive bedre. Jeg har jo lyst til at vinde noget, og det mærker jeg ligesom også, at klubben har vældig tro på, at vi skal klare. Og jeg synes, vi har en rigtig stærk trup, at vi kan tage det skridt. Enten blive seriemester eller vinde koppen. Det er en ambition, og det har jeg også tro på, at vi skal klare. Jeg er Claes Philip Kronberg, og jeg er spiller nummer 22 for Viking.